Hej YouTube. Hej. Første video her. Så starter det med at være helt dag. Ja, okay. Første video her. Og så er man. Vi skal sige, at vi er inde på en server. Okay, jeg har ting på mig, Jakob. Jeg dumper den lige. Game mode før. Ja, vi har lige lavet en overraskelse. Og vi optager videoerne på vores på doomgaming.dk. Så hvis I godt kan lide at se vores videoer, så skal I doomgaming nu. Nu er det doomgaming vi bruger, fordi at videoer blandet sammen. Ja, sådan at vores venner også kan bare lave en video og så sætte dem derind. Ja. Nå, jamen, vi skal til at finde os 3. Ja. Undskyld YouTube, men hænge på. Hej igen YouTube. Hej. Ja, jeg skulle... Men Jakob, har du kommet ud? Hvad laver du, Jakob? Der var han her. Jeg drukner. Nej. Jeg har lige dræbt en enderman for et stykke tid siden. Jeg hader, når jeg lige er oppe på stolen. Og så har jeg skaffet lidt ting. Og I må endelig sige, hvis I synes, tekstopækken er forvirrende. Det synes de. Lav den om. Nej. Ej, sejt, der er PvP, det vidste jeg ikke. Jeg er snart ved at dø med. Hvor fanden er den høne? Ja. Det er en kylling derude. Jeg ved det. Og vi flyver ikke, Jacob. Hvad er det nu, vi skal? Skal vi bruge den her godt? Hvad? Skal vi bruge den her gråtagtige ting? Ja. Okay, så kan jeg lige så godt bare lige pæne her. Jeg synes lige her. Og her. Jeg er lige ude at dræbe dyr. Jeg laver lige en pickaxe. Det ligner, det man ser i virkeligheden. Og det er, hvad for en tekstpakke har du i det, Jacob? Toby One Kenobi. Men jeg vil bare lige sige, at det ikke kun min kanal, eller Jakobs kanal, eller Sørens kanal, som ligger online. Der er min 5-5, som man er så alles kanal, og vi uploader sådan alle. Ja, sådan. Det er intet mig eller Mads, der uploader. Sådan. Men de laver videoerne. Så vi uploader vi den. Eller sådan noget omkring. Men cool. Vi skal snart altså finde noget træ. Der handler mere træ. Ja, men her hvor jeg er, det er et mega godt sted at bo. Skal vi bo her? Det er et bedre sted, der er træ over det hele. Jeg kan se det. Bare en lille gåtur, det behøver ikke. Jeg kan ikke se dig til gengæld. Jeg er i hulen. Og der. Jamen, jeg vidste ikke det sted der. Jeg har noget iron. Jeg har mad med og sådan noget. Mangler cobblestone.
Jeg har kobbel. Ja, her. Den kan du også godt lige bruge. Er den holdt en gang? Flot. Der er kul her. Jeg tror altså lige... Hvad? Den der grotte, vi er i, der skal bare ud til et andet sted. Vi mangler bare nogle træer. Det gør sådan bare ligesom lidt af indtil videre. Vi har jo sådan nogle ting. Jeg har altså mega meget kul. Jeg har nummer 20. Det begynder at blive nat, tror jeg. Så det her, det er grotten. Det er minen, eller hvad? Nej, det fører ud til det normale. Det skal være minen, synes jeg. Nej, den fører ud til normale. Ja, jamen, så vi graver ned af her. Nå, prøv at se hernede. Ja. Det kan man bare dække til. Jeg laver altså en mine her. Så laver jeg lige... Kan du så lave den her i stedet? Okay. Det passer bedre ind til vores hus. Har vi allerede brugt 7 minutter? Det her. Fair nok. Du har brændt stik. Ja. Ja, du har brændt bøf, som er blevet stik. Dammit. Hvad? Snart ved at blive nat. Ja. Kan du se månen? Så jo. Jeg planter nogle træer. Også. Skal jeg lave et sværd til dig? Jeg vil helst ikke dø. Banke på. Jeg så der du skal sige, hvem er det? Hvad? Jeg sagde banke på, så skal du sige, hvem er det? Okay, hvem er det? Doris. Okay. Gå væk, Doris. Doris. Hvem Doris? Fede Doris. Fede Doris. Synes du ikke også, gulv, det skal være ud af wood planks? Jo. Og væggene kobbel. Jamen, jeg prøver lige at lave det her. Wow, der skal lige noget. Jeg prøver lige at lave det her tag her. Jeg lige vil lave tag. Hvis jeg siger det pænt. Undskyld, hvis det er lidt mørkt. Jeg må faktisk ret meget undskylde. Jeg kan lige lave nogle torches, så I måske bedre. Nej, det skal jeg nok. Jeg er mega meget kul. Sådan der. Er det ikke mere lys? Jeg lavede bare lige 16 torches. Ej, undskyld YouTube, det er sådan lige bug. Jeg går lige ud af